Der har helt sikkert været lidt en modebølge i det nu her gennem de sidste par år, at det har været hipt. Tatovering er en kunstform, men det er mit job det her, og min karriere. Jeg hedder Magnus. Jeg har været ved Sinders Ink i lidt over 3 år, og levet af at være tatovør i lidt over 1,5 år. Tatoveringer har altid eksisteret, både før der kom mode i det, og også nu her efter, hvor jeg tror måske, at det er ved at lægge sig lidt. Der var engang, man ikke kunne få arbejde ved McDonald's med synlige tatoveringer. Og det kan man se nu, hvis man går ned og bestiller en Big Mac, og sådan forholder det sig i hvert fald ikke. Jeg synes, det er sjældent, man ser en McDonald's, hvor ikke en af medarbejderne har en synlig tatovering. Så der er i hvert fald sket et skred i sådan, det offentlige billede. Du ser også flere og flere folk med mange tatoveringer, hvor før der var det noget, der hørte nogle bestemte grupper til. Jeg plejer at sige, at jeg har tatoveret alt fra eksfanger til byrådsmedlemmer. Der er mange danskere, som selv nu hvor interessen for tatoveringer er steget, og tatoveringer er noget, man ser mere i gadebilledet. Der er rigtig mange, der ikke ved noget om tatoveringer, ved hvad der kan lade sig gøre, og har nogle helt urealistiske forventninger, som de har samlet op både på nettet og i fjernsynet. Vi vil gerne lave tatoveringer, der bliver ved med at se pænt ud gennem lang tid, så der er nogle gange, i perioder ofte, vi er nødt til at sige til folk, det kan ikke lade sig gøre i den her størrelse, det kan ikke lade sig gøre med det her detaljeniveau, og det kan ikke lade sig gøre med så lidt sort, som du gerne vil have i, osv. Det, som vi kalder trend-tatoveringer, optræder i langt højere grad hos piger. Så har jeg set et eller andet på Instagram, eller set et eller andet på Pinterest, som var sødt, og det er typisk meget små tatoveringer. Som jeg tænker, det var helt vildt pænt på hende der, jeg så på nettet. Det skal jeg også have. Der er selvfølgelig også nogle trends, som ligesom fanger mænd, eller nogle motiver, som er generelt er populære, hvor at mænd ofte er lettere at overbevise om, at det skal ikke være præcis sådan, som de havde forestillet sig, at det skal være præcis sådan, som tatovøren kan lave en god tatovering. Jeg siger konsekvent nej til nogle ting, hvis jeg føler, at de skrider imod min egen etiske eller moralske eller politiske overbevisninger, eller religiøse overbevisninger. Jeg bryder mig ikke om ordet religiøs, men jeg er meget troende, og derfor er der også nogle ting, jeg ikke har lyst til at lave på folks kroppe for evigt. Men jeg forsøger altid at rådgive folk til at få lavet en tatovering, de bliver glade for. Også selvom det nogle gange ikke lige er, hvad de havde forestillet sig, da de kom ind.